Det her det er biprojektet, og vi vil gerne sige tusind tak til Free Trailer for støtten og for hjælpen. Jamen ganske kort, så har vi nogle bier her midt i Saxkøbing. Og hvad er du ved at lave, Henrik? Er det at tælle dem, eller? Ja, vi har tjekket, hvor meget honning, der er kommet ind her i dag. Han er ved at holde øje med, om de laver noget honning. Det er ikke, fordi vi tæller dem hver aften. Og ganske kort, hvad er biprojektet? Men biprojektet er, som nævnt, de her bier, vi har i Saxkøbing, hvor vi ligesom prøver at gøre lidt for miljøet og naturen ved at holde gang i dem. Og så herudover, jamen, så meget den honning, vi får ind, jamen, den donerer vi til forskellige, kan man sige, velgørende foreninger, som så har mulighed for at sælge den på loppemarkedet og så videre, og få lidt ekstra penge i kassen. Og vi har vores bier her, og et skur her, og vi har en skurvogn herover, som vi ligesom bruger til, kan man sige, at hælde honningen på glas og pakketere og sætte labels på. Så har vi nogle æbletræer, vi har lidt blomstring og sådan noget. Vi har helt den her grund her til det her projekt, kan man sige. Igen, tusind tak til Free Trailer for hjælpen og for støtten. Det er vi super, super glade for.